Hej og velkommen. Vi har fået 300 views på YouTube. Så vi kan se sådan flot blomster. Men derfor har jeg blandet noget Coffee Classic med noget cola. Bare kan være klamt. Men det skal så bolle. Og jeg lovede, at Jakob ville være her, men han er i Legoland. Så det vil jeg bare gøre her. 3, 2, 1. Det betyder rigtig meget. Fuck, det smager også klamt, mand. Så er bare bobler tilbage. What the fuck? Fuck, mand. Nå, men hvis denne her video får 10 afspilninger, så lover jeg, at jeg laver en video, hvor jeg hælder en spandmand over Jakob. Nej, faktisk er den her 20, men altså 20 visninger. Spandmand over Jakob. Så der vil jeg sige, vi ses.